Nu får du et helt nyt Bolius.dk. Vores webteam kastede alle bolde i luften og skabte et helt nyt design. Mere overskueligt, nemmere at bruge, og så tilpasser det sig dig. Vi vælger hver dag de mest aktuelle emner, og du er altid kun et klik fra vores eksperthjælp. Vil du gerne skære ned på elregningen, bygge køkkenet om eller have et bedre forhold til naboen? Du finder alt lige her. Find over 10.000 billedserier og artikler. Del det med dine venner og debatter med 147.000 andre boliginteresserede. Vil du helst gøre det selv, inspireres eller overraskes? Så klik her. Men flot website eller ej, det vigtigste er dig. Og mangler du noget, så giv os et praj. Velkommen til en bedre bolig. Velkommen til det nye Bolius.dk.